Skal du læse, hvad hun rører? Det ved jeg da ikke. Det skal da ikke, for at jeg ser, hvad det er. Hold da op, en smør. Det kan jeg ikke uden briller. Lå mine Eller briller. hvad? Jeg kan godt lige se det, tror jeg. Skal jeg læse højt? Ja. Ja. Ej, hvem er dem? Det er min. Jeg kan ikke se det. Det er nogle ordentlige hængesten. Jeg prøver. Så læser du højt. Kære mor og far, der var engang en lille fin pigevalg. Du skal læse videre. Der hed Frida. Hun kom ud af en stor søskendeflok på 11. De boede langt ude på landet sammen med deres hundemor og hundefar, men lille Frida ville så gerne ud at udforske verden. Hvad sker der altså? Må jeg nok. En dag kom der en sød, rar, kærlig dame og hilste på hende, og hun kunne straks mærke, at damen ville opfylde hendes ønske. De kyssede og krammede og ville slet ikke give slip på hinanden igen. Men den søde dame måtte alligevel sætte lille Frida ned til hendes hundemor og hundefar. Lille Frida kunne slet ikke holde op med at tænke på den rare dame. Men Frida vidste slet ikke, at den søde dame heller ikke kunne tænke på andet end hende. Hun kunne næsten ikke bære ikke at skulle se lille Frida igen. Slet ikke nu, hvor damen vidste, hvor brændende hendes mand ønskede sig en lille valg. Der gik dage indtil den søde dames børn, Thor, Mie, Mone, bestemte sig for at forene dem. Mie og Mone kørte over stok og sten, alt imens at lille Frida sad og tænkte på den søde dame. Lige pludselig dukkede de op i lille Fridas horisont, og hun blev så glad. Lille Frida kunne nemlig slet ikke vente med at udforske den store verden sammen med den rare dame og hendes søde mand. Fridas nye mor og far. Nå, det var slut der. Så skal man pille noget af her. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Hvad fanden er du med i det der, mor? Glædelig jul og tillykke med fødselsdagen. Kys, kram, hundekiks fra Thor, Gitte, Mie, Martin, Vega, René og Mone. Skål her. Hvad fanden er det for noget? Hvad er det, jeg laver? Hej, de ven. Vidste du det? Ja. Jeg har været god til at skjule det. Så slutter filmen. Prøv at tage hende op, hun er så fin. Ja, hun er så fin. Ja. Hvad er det for en lille ting? Hvad er det for en lille... Ej, hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Ja. Hvorfor hedder du Frida? Det var fordi, vi skulle finde ud af et navn, jo. Jeg foreslog Preben, men Preben? det var en pige, så jeg blev nedstemt. Kan du slet ikke gå? Jo, hun elsker putte. Ja. Hun er en lille puttrop. Nå, men jeg gætter på, at Frida er en gave, eller hvad? Det er en julegave og en fødselsdagsgave. Ja, det står der forresten også. Jamen, jeg er da kun et år i. Det er fandme ikke rigtig kloge. Hvad? Det var ikke fint. Jo. Må du tage en hund med på arbejde, tror du? Det bliver ikke. Der bliver nødt til. Hvorfor tror du, jeg sagde til dig, når man går deroppe? Og holde ferie. Skal vi holde ferie? Jeg sagde til dig, kunne du ikke holde en uges ferie, så? Der var så mange ting, du skulle lave i haven, sagde jeg til dig. Det kan jeg da blive nødt til. Jeg holder sgu en uges ferie. Du. Okay. Hvor gammel er sådan en? 9 uger. 9 uger. Ja. Hvad for noget race har vi fat i her? Det er en labrador. Labrador?
Er det en ren labrador? Det er ikke den Jeg kan korte. se, husk Lotte at se sådan ud. Det er ikke den korte, som Lotte var.